Vidste du, at med bare enkelte kilometer cykling om dagen kan du forbedre dit helbred, mindske risikoen for overvægt og for højt kolesteroltal? Og at du med en elcykel også får masser af motion. Så hvis du ønsker at cykle mere i 2023, vil vi rigtig gerne hjælpe dig. Oplev vores store udvalg af alle slags cykler på cykleksperten.dk eller nede i vores megastore i Vanløse.